Vi har en halv time, okay? Ja, vi har sgu travlt. Så nu banker vi lige 3 sæt hurtigt på den her. Hvad løfter du her i pull-downs? Absolut ingen idé. 95. Skal jeg bare prøve det samme som dig? Jeg tror, at t-shirten den ryger her lige om lidt. Ja. Så rammer vi næsten 1500. Og chat, hvis I ikke har gjort det endnu, så hop også lige ind på den nye kanal på YouTube. Daniel Steffensen Live. Der kommer alt op for streamen også. Der bliver klippet de her streams ned til highlights hele året. Så vi også prøver at få op at køre. Det er en fornøjelse i hvert fald. Nu tager jeg Godt, boys. 6-8. Jeg har fået Daniel med. Han kommer med til 4x4x48. Og så cykler han med rundt, fordi han ikke kan løbe. Så han kommer til Copenhagen. Der har vi nok også brug for noget Bon Jonas energi, når vi når dertil. Det kan sove i 48 timer. Kæft, for dig stærk. 8 gode. Det så næsten nemt ud. Jeg tror også, vi prøver 102 bagefter. Hænder, de er møre, er det ikke? Det er rigtig møre, chat. Det er simpelthen ikke højt, men altså, I kan se mine hænder her. Altså, prøv at se, den her hånd, den er helt fucked. Prøv at se her. Og så har jeg et kæmpe ar her, 37 stæng i hånden. Mistet en nerve, mistet en hovedpuls over hele lortet. Det er ikke for sjov. Så var jeg sgu ikke så stærk som dig. Hvad tog du? 6, og de var sådan lidt pøllede. Ja, det er okay. Jeg tager lige en lille sten på. Og så kører jeg sgu lige den her. Jeg sagde til OLT-drengen, ikke? Lad os lige få nogle tanktopper, der ikke er så tight. Men nu den vokser på mig, den tighte tanktop, især til at have under Fuck, hvor ser du t-shirt. sindssygt ud. Masser, bror. Ha? Du har mig i dag. Jeg ville så gerne have været i Thailand. Thailand og Bali, det var godt. Jeg håber, de kan se det. Øj. Ja, tak. Lidt momentum på den sidste, men hey, vi tager det, chat. Wow. Nej, det er så godt. Ja, er det thumbnail? Det er thumbnail, den her. Du ved det. Det er så godt. Det er så godt, at du også ved, hvad det drejer sig om. Det er nogle gange skal man bare lave det der lort, ikke? Okay, sidste tur. Kom så. Det var easy, jo. Nice. Easy. Fint. Jeg er med på at hoppe videre. Og videre. Ja. Du skal ikke have den sidste der? Nej, det går sgu nok. Okay, også fordi vi har tight program. Ja, vi har lidt tight program. Ja. Vi har stadig en halv time. Ja. Så bare det ikke som vi slutter streamen lige nu for det, men nu skal vi træne. Når vi kører pull-downs, er jeg mere egentlig generelt til færre øvelser, men kører dem ordentligt og kører dem hårdt. Og nu kører vi nogle rows, så vi sætter noget på, så vi kører her, så lidt mere til øvre ryg, hvor det andet var meget til lats også. Det vil det her egentlig også være, men lidt mere øvre ryg. Det er nok min yndlingsrygøvelse for tiden. Jeg skulle faktisk lige til at spørge dig, hvad er din holdning til sådan for eksempel grebvalg i ryg? Fordi man kan jo sige, der er altid nogle fordele ved at tage de forskellige greb, og der er sikkert også nogle, der er mere optimale. Og når man snakker omkring optimal træning, hvad betyder så mest for dig? At man synes, det er sjovt, eller om det på papiret er mest optimalt? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, jeg vil sige, at det på papiret er mest optimalt, for så får du bedre resultater, hvilket gør det sjovt. Ja, okay. Sådan tror jeg vil se på det. Ja. Og jeg har det sådan her, hvis jeg alligevel skal lave arbejde, hvorfor ikke gøre det, der er mest optimalt? Ja. I dag er jeg blevet, i gamle dage var jeg meget sådan, jeg kunne godt træne rigtig lang tid og skulle prøve alt af og sådan noget, og det er jo fedt, det lærer man meget af. Men i dag har jeg også indset, hvor lang tid har jeg reelt, og hvor meget tid bruger jeg på træning. Ja. Så derfor handler det bare også om, at det skal være effektivt for mig. Selvfølgelig tager det længere tid, når vi streamer og sådan noget. Men det vi har trænet i dag, det vil jeg kunne banke af på under en time. Ja. Og træne lige så hårdt, som jeg gør nu. Og vi er jo ikke engang færdige, kan man sige, vel? Vi er halvvejs. Ja, vi mangler 2 øvelser mere. Vi kører den her. Så vi kører her. Jeg tænker bare at køre et sæt, ikke? Jo. Jeg ved ikke om vinklen er god, men... Det sørger jeg for. Pasfald på den gode gamle dad pose, det er jo det, jeg er dygtig til. Også det der, når du er solbrun og lean i sådan der. Tak for follow, hot mission. Så er vi på 1500 followers. Ram vi 1500 der. Pasfald, kom her. Vi skal lige lave chest pump. Er vi klar? 1500, tak for jer, chat. Okay, jeg skal hoppe højt på den her. Ja, jeg er bange for at kontere. Nej, det er bare hoppe. Er du klar? 1500, ja tak. Ja tak. Du skal komme forbi streamen noget oftere. Ja, men altså... For helvede. Kom til København nu.
Jamen, jeg kommer bare en gang om ugen, så. Ja, gør det. Får det sådan en gratis PT-team her, så... Prøv at vi kører på. Nå, lad mig lige snakke lidt mere til, mens han kører her. Mormor, Sindux Markus for Clutch. Koh Tao er fandme lækkert. Koh Tao er rigtig lækkert. Koh Tao er nok mit yndlingssted i Thailand. Jeg tog det ved det, der hedder Labuna Diving. Der tog mit advanced. Og for 10 år siden, så tog jeg mit open water ved det, der hedder David Jones. Og det var fucking sjovt at tage advanced. Desværre så vi ikke så meget dyreliv. Der var ret dårlig sikkerhed, men det var ret sjovt på grund af de øvelser, vi skulle lave med navigation, nattedyk. Til at fortsætte at gå ned i dybet. Du kan ikke se, hvad der er under dig. Dårlig visibility. Og så skal du bare 20 meter ned under vandet. Det var rigtig, rigtig fedt. Tænk, vi ramte 1500. Det står dejligt. Ja. Altså rammer vi 1501, så tager vi den også i dag tæt, men... Det skal der ikke blive dårlig stemning over i hvert fald. Det skal der ikke. Hvordan føles den? Det var fint. Godt, jeg kører igen. Jeg har sgu ret godt tryk på i min lats lige nu. Jamen du... Lav den her, ikke? Har du nogensinde overvejet at stille op egentlig? Nej, bro. Har du set min DFNA-video? Jeg lavede i 2014. Nej. Jeg tog så meget pis på alt dem, der stillede op. Jeg kom jo hen som reporter. Jeg var jo egentlig bare med indad dengang, og så gik jeg jo bare rundt og interviewede alt, hvor fanden stiller I op? Altså sådan... 2014? Når du mener 2024? Ja, 2024. Ja, okay. Wow. Kæft, du har været i gamet længe. Nej, okay. Så sådan, der var jeg ligesom henne. Og sådan, der er mange, der også gerne har sagt, Dame, du har gode gener, du er rigtig lean, og sådan, hvorfor stiller du ikke op? Men som jeg siger til dig, jeg var ude til koncert i tirsdag, jeg kan godt lide at få en fadøl. Ja, det er det. Og sådan, jeg kan godt forstå disciplinen i det og alt det der, men den kan jeg lige så godt finde et andet sted. Altså sådan, også jeg ved, hvor meget det vil kræve energimæssigt. Så lige nu er jeg rigtig glad for at køre min klienter, køre min forretning, træne, være kreativ. Ja. Og det ved jeg bare, hvis jeg gør noget andet, så vil det koste på alt det. Jamen det er det. Det er også noget, jeg tror folk de glemmer at spørge sig selv tit. Det er fedt at stå på scenen helt lean og alt sådan noget. Men spørgsmålet er, kan du også lide rejsen på vej derhen? Ja, præcis. Jeg tror, du lærer meget af det. Jamen det gør man jo 100%. Og jeg kører lige her, og du kan sagtens sidde der faktisk. Jamen det er det, jeg tænkte. Bare du ikke bliver nakket af vægten. Og jeg kører lige 8. Godt så. Gør det der flot udad til. Man skal også bare finde noget, hvor man synes, det er sjovt. Altså, du har fået den alle vil gerne have en krop som dig, men det kræver også, at man gider at være oppe i centret 3 gange om ugen. Og sådan nogle ting. Så man skal jagte det, der betyder noget for en. 100, og så skal det jo også bare være... Jeg kan godt lide det der med, men det med at stille op, jeg kan godt lide, jeg ser lidt livet i sæsoner, hvor man nogle gange fokuserer mere på andet end andre, ikke? Hvor i den her sæson næste år, vil jeg gerne fokusere rigtig meget på streamer, for det er op at køre godt. Og det kan jeg meget godt lide, sådan der med at, hvis man skulle stille op, det der med, at man har et mål. Ja. Jeg ved, det er 9 måneder, jeg skal dedikere til det. Jeg ved, hvor hårdt det bliver. Og så sådan at vide, at det er ens fokus, og så man sætter det før noget andet. Ja. Jeg kan rigtig godt lide at vide, at man prioriterer sine ting, fordi tit vil folk alt muligt og for meget. Ja. Og så får man aldrig udrettet noget. Præcis. Så sådan... Og det er også det, der er vigtigt. Det er også der, for eksempel, jeg har meldt mig til Ironman. Fordi så ved jeg, at det tager mig også 9 måneder, hvor jeg bliver nødt til at logge ind. Men yes. Og det er jo så også, fordi jeg godt kan... Fordi jeg gerne vil cykle. Jeg vil gerne... Yes. Altså, så det handler jo også bare om, at man skal netop være ambitiøs, og man skal sætte et mål, der har indflydelse på det liv, man lever på vej derhen. Men man skal også bare huske på, at man skal også gerne kunne lide den rejse. For ellers, hvis man kun kan lide at stå på scenen, 100. Så overvej hver gang, du skal spise ris og kylling, og det skal du så i 9 måneder, ikke? Yes. Så er det fandme langt, hvis man kun 100. Tænker på det. 100. Ja. Jeg lytter på dit jab, gamle. Jamen, jeg kan jo ikke både jab og træne. Jeg driller ham. Passer på en god gammel dad på. Hvad så, Deffe? Godt at se dig. Godt at se dig hen, Deffe. Og Pascal er en rigtig klog mand. Det er også derfor, vi har med på streamen. Og han kommer med på stream igen. Ja. Han kommer nemlig med på stream igen. 2 hakket drenge. Jeg sætter en lille flip. Tak for kærligheden, bro. Tak for kærligheden. Meget klog mand. Han 22 år lige præcis. Og hvorfor er han det? Det er fordi, han har været klog og omgiver sig med mennesker, der inspirerer ham. Som er langt klogere end mig. Jeg er sammen med sådan en på 29. Og hvor meget livserfaring du har. Jeg har bare rejst jorden rundt, bro. Det er, hvad jeg har. Jeg har nu har jeg også været coach i 9 år, faktisk. Jeg har været personlig træner i 9 år. Tak for alle de søde ord, boys. Ja, giv lige Pasfald noget kærlighed. Giv lige nogle W's i chatten for fucking Pasfald. Har du noget, du vil sige på falderæbet på chatten, for så tænker vi lige kan snakke 5 minutter off-stream. Ja. Har du noget, du vil sige til folk derude? Udfordre jer selv. Ja, tak. Sæt nogle mål, og det handler om at sætte et mål, der er stort for dig. Lad være med at kigge ud. Det kan godt være, at jeg har løbet 100 km og lavet Ironman, og du er maskine og 29 år gammel og sådan. Lad være med at sammenligne dig selv med andres rejse. Find ud af, hvad synes jeg vil være en lille smule grænseoverskridende og skulle sige, at jeg gerne vil opnå. Og det kan være alt inden for forretning, det kan være inden for træning, det kan være inden for at læse, det kan være inden for... gymnasie, fucking gennemføre det. Det kan være at få en kæreste, det er fandme også hårdt. No. Altså, det er jo også udfordrende. Damn. Ja. Så sæt et eller andet, I synes er udfordrende, og så arbejder jeg hen mod det, tro på jer selv, og så omgiver med gode mennesker, sådan en som Daniel.
Fuld Buongiornos hver dag, altså. Fuld Buongiornos. Tak for det, Så bro. kan I opnå alt. Og så... Fornøjelse, du er med på streamen. Fornøjelse, jeg meget. Det var fedt, mand. Der var fucking fed energi hele vejen fra Aarhus. Du er altid velkommen en anden gang. Sådan. Vi laver social run for ULC, og så vil jeg bare sige til alle jer, der stadig ser med. Husk, hvis I ikke er fuldt inde på live-kanalen på YouTube, gør det. Det betyder alverden. Følg herinde. Vi kommer til at være live igen. På mandag kl. 12 skal jeg lave en booty workout med en, der hedder Julie. Det vil I ikke gå klip af. Og så vil jeg bare sige, have en fucking fed weekend og fuld Buongiornos som altid. 07 chat! 07. God stream, gode mennesker. Let's go. Sæt dig Mads, sæt dig Mia, sæt dig Deffe.